Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Lilio by & Lili. Her er vi fat i en super lækker shopper, lavet af den her flotte sorte nylon. Den har et helt klassisk look og er en god størrelse på en taske, som man kan bruge til job, til træning eller hvad man nu vil. Tasken har to hanke, så den er nem lige at gå med enten i hånden eller over skulderen og lige tage med ud af bilen. Cykler man eller vil gerne have den over cross her, så kan man jo bare sætte remmen på, så man klikker på i siden, og så har man hænderne fri. Så der er altså to muligheder i det. Tasken har en stor lynoslomme foran her og en i toppen her. Og for at komme ind i tasken, åbner man den i toppen med lynlås. Indeni kan vi se det store rummelige rum her, så der er altså også plads til en bærbar computer i. Lynoslomme og to lommer her foran. Det er en god idé lige at imprænere tasken med en god tekstilimprænering for lige at beskytte materialet. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.